Halløj, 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 og velkommen til kaffepausen. Jeg er Pia, og jeg er palskvap. I dag skal jeg vise nogle forskellige lukninger, man kan lave. Der er en, der har spurgt, om man kunne lave mange forskellige lukninger, og hvordan man nævnt kunne gøre det, for at det kunne være lidt avanceret og sådan. Og så sagde jeg, ved du hvad, jeg laver simpelthen en film med det. Og så må vi se, om vi kan hitte ud af det her. Men først og fremmest skal jeg lige have den til at arbejde sammen med min computer her, for ellers så kan jeg vel lige så godt lade være med at optage. Og det vil være lidt øve. Så jeg giver den lige 2 sekunder her. Kan vi lige have muted. Kan vi se her. Jeg tror så man er der. Super. Nå, ja, hvor skal man starte? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. 2 sekunder, jeg skal lige hente noget karton, der er der glemt at tage frem her. Det er typisk mig det her. Sådan der. Vi har noget karton her. Og vi tager lige og klipper det over på midten her. Her cirka. Plus minus. Det er simpelthen kun for at vise nogle forskellige lukninger. Intet andet. Det klipper vi også over på midten. Og jeg ved godt, at det ikke er lige. Men jeg kan ikke klippe lige. Selvom jeg prøver. Det bliver ikke lige. Godt. Jeg har taget sådan en gammel plade med her fra min elektriske skæremaskine. Jeg synes, at den er blevet skåret så meget på, så jeg tænkte, det er nok smartere at tage den med på farten her, når det er, at vi skal lave nogle forskellige huller. Men først, der kan vi gøre det. Vi tager den her. Det er 2 ganske almindelige ringe her. Eller halvringe hedder det jo. Og der prøver vi lige noget... noget bånd på. Og hvad skal vi tage for noget bånd? Hvad skal vi tage? Kan ikke bare tage noget, der ligger her på den her. Måske noget gul. Så er man da sikker på, at man kan se hele her. Jeg tager ikke så meget. Fordi det skal bare lige være sådan, så man kan se, hvordan man gør det. Så tager jeg den ind her. Og så lægger vi lige noget lim. Lim, der var der. Putter bare lige noget lim her på kanten her. Her. Sådan der. Vi kører den lige hen over her. Og så holder vi lige fast. Man kan også lige proppe noget andet rundt om for lige at få det til at holde. Eller du kan gå ind og sy det, hvis man har lyst til det. Det der gør, hvad vi skal lige gøre det måske. Jeg har symaskinen stående lige her ved siden af. Jeg prøver lige. Og se om jeg kan give ud af det. Ja. Sådan her. Jeg skal lige have min saks her. Jeg kan ikke rigtig slæve min symaskine hen på bordet. Den er lidt for tung til det. Sådan der. Bare se, så sidder den fast her. Jeg tog den bare lige med det, den havde bare sat på for at vise, hvordan man laver lukningerne. Vi gør det også med den anden her. Prøver lidt lim på også. Bare lige for en sikkerhedsnål skyld. Sådan der. Og putter den. Hov. Det var ikke min finger, der skulle med på der. Og putter den om her. Og syre. Det blev ikke så godt det her. Den har mere fat i min den her, kan I se det her. Nej, man kan gøre noget andet. Så klipper man lige det her. Så kan man lige
lægge noget dobbeltklæbende tape her på ydersiden. Sådan der. Der er nok en stor sak her på fat på der. Sådan der. Det vil se, om vi kan få det her af. Godt. Så tager vi den her hele vejen hernede. Og så bukker man bare den her op. Sådan der. Så nu har vi den her. Så kan man jo bruge den her som lukning her, jo. Ja, det ser meget bedre end det her. Men det er også bare fordi, jeg tog den bare lige, hvad den stod på. Og så kommer den bare ind igennem her. Vupti, så har man en lukning. Så ligner næsten et helt bælte. Det var den ene. Jeg skal lige have mit hår op her. Jeg glemte bare lige at stikke mit hår, så jeg skal lige have en spænd i håret. Sådan der. Men jeg plejer altid at have håret op i en knold om bag i. Men ja. Jeg var lidt træt her til morgen. Og det sagde mor. Nå, lad os se om det fungerer her. Sådan der. Så skal vi så ind og have lavet nogle huller. På grund af at... vi skal lægge den her op i stedet for. Bryt, bryt. Og jo lige der. Sådan der. Og det der. Jeg tænker, vi skal prøve at vise, hvordan den her bliver lukket. Jeg har også en anden en. Den er heroppe. Den er noget større. Sådan der. Og sådan der. Og der kan man også bruge nogle små skruer. Jeg vil have dem frem her. Bitte små skruer til den store af dem. Og så er der nogen, der er endnu mindre til den lille af dem. Man kan vælge at bruge den, hvis det er, at det er ind i noget træ, eller det er meget tykt karton, man har. Men nu har vi jo ikke lige noget træ eller noget i den dur, men det er også kun for at vise, hvordan man laver lukningerne. Så derfor, hvis nu at man gerne vil have en af de her fine lukninger her, så kan vi lige gøre sådan her, bare for at vise. Det kan fx være en æske, der ser sådan her ud her med sådan en lukning her. Sådan der. Og så kan man jo sætte den på her. Der. Og herindunder. Sådan der. Sådan kan man gøre. Jeg vil gerne prøve lige at vise, hvordan man gør. Så man sætter den her på her. Når vi lige op her. Vi sætter den op for oven, fordi så kan vi have den anden nede på neden. Det var smart. Vi skal så ind og have lavet nogle huller her til. Så jeg tager bare min cykel her. Eller hvad det er. Og prikker ned igennem. Normalt plejer jeg at have sådan en skumbørge stående. Eller liggende, sådan så jeg lige kan trykke ned på og så bare lige dut. Så finder jeg lige nogle af de her hernede fra. De skal nok være små. Jeg har taget lige nogle ud i låget her. Sådan der. Du vil gerne have nogle bitte små nogle liggende hernede, så der har vi også her. Lige meget med hvad farver det er, fordi vi piller dem op igen bagefter. Så 3, 4, 5, 6. 2, 4, 6, 7. 8. Jeg behøver ikke. Det er lige her. Sådan der. Der lavede vi hullerne. Sådan der. Og så stikker man den bare ned igennem her. Det er en god idé at lige tage et hul ad gangen her. Og så vender man den om. Og så bøjer man bare de der sider der. Sådan der. Vi putter også lige den anden på. Og igen, jeg har bare taget nogle tilfældige. Altså tilfældige farver. Og den bukker vi også bare ned her.
sådan der. Og så sidder den fast. Så skal vi have den her over til at passe sammen. Så det vi gør, det er, at vi lægger den ned først her. Sørg for, at den passer i hullet. Sørg for, at den ligger lige med den anden hår. Og så tager man lige et eller andet og tegner en lille prik med. Eller noget af det, må nok heller ikke gøre. Ja. Så er det min tegneblønd her. Sådan der. Stikker ned i her. Og laver bare en lille cirkel ned i her. Byt, byt, byt. Fordi så ved vi, at vi skal lave hul her og her. For at sikre os, så tager vi selvfølgelig den her op igen. Og lige er 100% sikker, at den passer. Og det gør den her. Jeg skal lige have min stol over. Ja. Sådan der. Det gjorde lige lidt, og det er min ryg, det her, jeg skulle stå op. Nå. Her og her. Og den passede. Og så trykker vi bare ned her. Og ned herover. Sådan der. Vi tager så to nye. Det er det, der hedder Brads. Sådan der. Putter dem ned i. De kan godt drille nogle gange. Og fordi de er så små. De er virkelig, virkelig små. Det er lige den her ind i. Sådan der. Og så hernede i. Sådan der. Og så vender vi den om. Sådan der. Og så putter vi den anden på. Sådan der. Holder den inden her. Au, det var meget lille den her. Sådan der. Så sidder de også fast her. Og så er det bare at lukke. Og lukke den over. I skal selvfølgelig så lige sørge for, at den er her. At siderne er flade. For ellers vil I se, så ryger det op. Sådan der. Så har vi sådan en fin lukning her. Den her har fuldstændig samme funktion. Den skal bare lægges helt ud til kanten her. Og så kan man vippe den her henover. En lås ned der. Sådan der. Det er fuldstændig samme princip. Der er ikke noget, der er anderledes eller noget. Fuldstændig det samme. Så den behøver vi faktisk ikke prøve på. Sådan der. Vi putter lige sømmene lige her. Eller skruerne, hvad er det jo. Prøver vi også noget ned i bagefter. Sådan der. Dem lægger vi lige væk her. Godt. Det bliver vist lidt mere end en kaffe. Pause det her. Så kan man tage sådan nogle her. Og skrue fast på hver sin side. Eller man kan gøre det. Det er jo samme princip som det her. Eller man kan gøre det sådan her. At man for eksempel har en bog. Nu skal jeg lige bøje her. Der. Så det passer her. Skal jeg lige se her. Så det der. Sådan der. Det kan egentlig skulle være mindre. Hvad er Ulla Pygge, jeg fik lavet her? Nå, vi siger, at det er en bog. Eller et album, eller et eller andet. Og der kan man så også sætte den fast her. På forsiden. Jeg kan godt lige gøre det her. Der sidder en sko nede i enden. Vi skal lige ind og lave et hul der, hvor der er. Vi tænker, at vi godt vil have den. Vi sætter den bare midt i vores album her. Der. Vi laver lige hul her. Så tager vi skruen indenfra og ud. Hvis man kan. Altså man trykker den bare igennem, ikke? Hvis man kan. Ja. Jeg tror lige, jeg skal have lavet hullet lidt større bag her.
Sådan der, vi prøver lige igen. Og den her lukning har jeg også på en af mine bullet journals. Og så skruer man bare den her fast på, den er gået igennem her. Og så skruer man den bare fast på her, fordi det er en skrue. Så skal selvfølgelig skrues lige på. Vi lægger den lige ned, så vi bedre kan gøre det. Hvor de driller! Måske den anden vej. Ej, hvor det driller lige nu. Det er jo klart. Jeg prøver lige at sætte op i hånden her. Jeg tror, jeg er ved at få for lange negle til at kan gøre det her. Dut-lut her. Det var lige godt utroligt. Det vil bare slet ikke den her. Nå, vi prøver at sætte den op til hullet, og så prøver vi at skrue den på. Så må vi se, om det hjælper sig. Så vil den lige fast her. Ud. Den her. Her er sådan en lille skruetrækker her. Det er så vil den gerne. Og den behøver ikke at have et tyk mellemrum, hvis det er. Fordi den kan skrues helt i bund. Og så skal man selvfølgelig sørge for, at det her håndtag her, det sidder lige enten den her vej, eller den anden vej, hvis man gerne vil have sin snor igennem her. Og den ser sådan her. Bryt, bryt. Og så skal man putte noget igennem her. Vi kan godt bare tage noget af det gule igen. Nu lukker vi den lige sammen her. Og kører ind igennem her. Og så skal vi bare have den anden på. Den er godt nok skruet helt ned i bunden her. Sådan der. Og vi skal selvfølgelig lige se, hvor den er hen, så vi gør bare lige sådan her. Sådan her. Den er cirka her. Så laver vi et hul. Der. Og laver det større om bag. Og for at lave det større, så vi bør den bare ned, så den her drejer rundt. Nu ser den lige igennem nu. Sådan der. Og så tager vi den her. Og skruer på. Det var bare det, jeg skulle gøre fra starten af. Men det var ikke til at vide. Så skal vi lige sørge for, at den her sidder rigtig her. Sådan der. Og så har vi den her. Så kan man vælge at binde en knude her bagpå her. Og lukke med begge to her, sådan så de hænger ned. Så vi har albumen her. Man kan også bare vælge at putte den ene igennem her. Sådan der. Og så lukker man sammen. Nu skal I ikke tænke på, at den bukker herude i siderne. Det var fordi, jeg bare lige fik lavet en fejl. Og så kan man lave en sløjfe, hvis man har lyst til det. Tada! Sammen også en fin lukning her. Jeg prøver lige at sætte den lidt ned her. Og vi behøver jo ikke at have så meget her, tænker jeg, fordi så kan vi også bruge det til noget andet. Sådan der. Og så laver vi bare en lille lukning her på. Sådan der. Så har vi lukning her.
Hvis nu det er, at den er meget bred her, så vil jeg helt klart anbefale, at man laver det som et, ligesom en knude her, for eksempel, og kører igennem begge to her. Eller man laver den den her måde her, bukker den sammen, kører ind igennem her, og tager begge to ind her. Ligesom når man laver en tag, for eksempel. Sådan der. Og så skal den bare være noget længere, og så kan man svinge den rundt om, og lukke den her. Det er også en selv, hvordan man gerne vil have det. Når nu vi er ved den der slags lukning der, så er der jo også den her lukning her. Men den er lidt tricky, fordi der skal du have en elastik på. Jeg lige ser, om jeg kunne finde min elastik. Jeg tror, jeg har hernede. Nej, det har jeg ikke. Her måske. Jamen, det er det her elastik. Det er det ikke. Nå, vi bruger den her. Vi prøver bare den her. Så binder man ind her. Og binder en knude. Lad os bare lege, det er det elastik. Binder man en knude her, hvis man ellers kan. Mine fingre er godt nok nogle fumlefingre i dag. Sådan der. Sådan der. Og så kigger man her. Hvor meget skal vi have over her? Vi skal lige over have en del, kan jeg se. Fordi vi skal over have lavet en knude på den side. Og nu skal vi jo lige lade den blive rundt om her. Og forestil jer nu, at det er en elastik. Ikke også? Man kunne også bare vente den. Og så gør det på den her måde her. Man lukker ind her. Og drejer den rundt. Og så går op og lukker herover. Nu tager vi den lige på den her måde her. Så laver jeg en knude herinde. Ved det andet øje her. Jeg håber, I kan se det hele. Sådan der. Så hænger den sådan her. Og så er den lige til at tage ned over her. Og så putte på igen. Sådan der. Så der er simpelthen så mange måder at gøre ting på. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Sådan. Vi kan også lave det som en helt anden lukning. På den her måde her også. Jeg tager sådan en hullepunch. Den her, det er en tomme. Eller en inch. Jeg vender den altid om, så jeg lige kan se, hvor jeg klipper henne. Så tager jeg altid så langt ud som overhovedet muligt her. Sådan der. Sådan fire klipper vi lige ud her. Sådan her. Vi klister så lige to sammen. Så de hedder 2 og 2 på. Sådan der. Passen, så de hedder 2 og 2. Sådan der. Vi tager så lige... En her også. Sådan der. Så lægger vi dem lige sammen. Ikke for at lime dem sammen, men for at få et hul, der nogenlunde matcher overens. Og igen, jeg skulle have brugt en kode. Vi siger, den cirka er her. Vi kørte bare ned igennem her. Og lige drej kanten op og ned og op og ned. Så det ser sådan her ud. Så fjerner vi lige den her, fordi nu skal vi have den åbne en gang. Og nu sidder den godt fast, den her. Og her der skal vi så finde ud af, hvor vi gerne vil have vores lukning her. Sådan der for eksempel. Eller vi kan sætte den skrå. Det kan vi godt prøve. Prøv at sætte den skrå. Tegner vi her. Ned igennem. Det kunne jeg altså gøre. Det kunne det ikke. Nej.
igen. Og så skal I også huske, at man skal have samme afstand herfra, derud til, som derfra og derud til. Fordi så ser det pænest ud. Så hvis vi siger her, sætter vi den her. Så er vi lige en af gangen her. Og hvis vi vil have den her cirka. Ikke? Så kan jeg bare den her ned i. Au, på bokker. Det er min finger. Stak den lige ind i min finger. Den her. Den blev heldigvis ikke. Det var ikke så dybt ind. Man sørger for, at den er helt inde. Så tager man en af de der brads her igen. Lad os tage en... sådan en, der ligner en skrue. Nu putter vi lige igennem hullet her. Sådan der. Når man så har gjort det, så trækker man den lidt ned igen. Så man har lige som sådan en fin kant igennem her. Eller mellemrum hedder det. Og så holder vi fast på den der brad der, og ikke papiret eller betonet. Vi sætter den ind igennem her. Og så vi holder igen fast i den her brad her. Så bøjer vi den ned, stille og roligt. Sørg for, at der stadig er det her mellemrum her. Og så bøjer man det nedad. Sådan der, og du har stadig mellemrummet her. Og så kan du trække den ud, så vi har et fint lille mellemrum her. Vi gør akkurat det samme. Vi kan ikke rigtig se det. Vi prøver lige at gøre sådan her, så kan jeg godt lige få øje på. Sådan her. Og så lægger den bare ned der. Vi gør så det akkurat det samme over på den anden side. Vi lægger den ned. Nu kom den der meget tæt på. Så det gør vi også herover. Jeg tror bare, vi trækker den lidt opad. Cirka her passer det ikke meget godt. Lidt opad der. Og jeg har fjernet fingeren. Sådan der. Og så finder vi en anden blad. Vi tager en til, der ligner sådan en. Den er bare noget større. Den er meget stor faktisk. Vi skal have den lidt mindre. Vi tager den her. Så tager vi den her af. Sørg for, at den her kommer på. Helt ind først. For at se, om den kan. Så trækker vi den lidt ud. Jeg trækker den lidt ud. Og nu er de her lige skilt lidt her. Jeg får lige at samle dem lidt. Sådan der. Og nu ser det så sådan her ud her. Og så tager vi fat i vores brad her igen. Ej, jeg kan altså bedre med den anden hånd. Sådan der. Holder fast. Og skubber ind sådan, som jeg synes, at det skal være her. Så holder jeg fast i den. Bukker de der arme ned, hvis man kan. Så er selvfølgelig for, at den sidder lige her, selvfølgelig. Foran skal den sidde lige. Sådan der, vi bukker dem ned her. Og skubber den op. Sådan der. Så kan vi lige prøve den her på, bare for sjov. Så vi har den der lukning, den her lukning her. Og her der gør man det, at man tager for eksempel sådan noget snor her. Det kan også være noget, der er mindre. Du kan vælge at binde den fast sådan her. Sådan der. Og måske en til indunder, men det gider vi ikke. Man kan så vælge at klippe den der af, eller man kan beholde den. Så vi holder den på. Og så kører vi ind under her. Og her. Og ned og rundt. Sådan der. Og så kan vi køre ned her. Nu har vi den her over. Og så kan vi klippe den af her. Sådan der. Det kunne også være på en kuvert eller et eller andet. En bog, whatever. Jeg har brugt den her lukning på rigtig mange ting. Sådan der. Så nu har vi 1, 2, 3, 4 forskellige slags lukninger allerede nu.
Vi kan lige tage en enkelt mere. Og der kommer vi til at skal larme lidt. Det er, at vi skal lave hul i vores karton. Og putte sådan en bulleje, eller eyeball. Eyeball hedder det faktisk. Det er sådan en her, jeg har hænder i. Der er måske lige sagt størrelser og det hele. Og meget, meget små størrelser også. Men hvis vi bare lige tager... Kan vi se, hvad for en farve bruger jeg sjældent. Jeg bruger meget sjældent blå. Ikke fordi jeg kan lide blå, det kan jeg. Jeg elsker blå. Blå er min yndlingsfarve. Det kan vi lige herud. Og så skal vi have sådan en hulle puncher. Ikke lige nødvendigt sådan en her, man kan også bruge den der crocodile. Og så finder man ud af, hvor den der dut der, hvad for en den passer til. Man kan godt se, den passer jo ikke til den store her, vel? Og den lille, den er perfekt. Så vi tager sådan to. Og så lad os lade som om, at vi har lavet en bog igen. Eller et album, eller et eller andet småtteri noget. Hvis nu er det, jeg er ikke så god til det der med i fri hånd. Vi folder lige her. Så vi har et lille album. Sådan der. Det kan I godt se, så er der en ryg her, og så er der et par sider her, og så er den lidt skiv. Det skal jo gerne passe sammen her. Sådan der. Nogenlunde, ikke? Plus minus. Sådan der. Vi fjerner den store, for vi ikke kommer til at lave rav i det. Og så finder jeg ud af, hvor jeg gerne vil have mine huller henne. Men jeg siger bare, at det skal bare være her i midten cirka. Så jeg tager min hullepunch her, finder ud af, hvor jeg gerne vil have den, hvor langt den jeg gerne vil have den. Man kan tage den helt her ind til, men det synes jeg ikke. Bare lige sådan en lille centimeter fra kanten af. Vi kører på den anden side og kigger her. Og holder den inden lige et øjeblik, og ellers så kan du tegne en lille prik herinde i. Vi kan gøre sådan her. Sådan der. Og så kan man jo selvfølgelig bare lige vippe ned på kanten her, og lige holde øje, hvor det er, man klipper. Sådan der. Så har vi de der hullepunch. Eller huller på punchen. Man kan også gøre det, at man laver hullerne med den her. Så du er sikker på, at det bliver samme størrelse, som lukningen hernede. Jeg kan godt lige vise det, bare lige for sjov skyld. Der sætter vi den her, der ser sådan her ud her. Jeg holder ind i. Ikke den, hvor der er en dut på, men hullet sætter vi ned i, for at skal lave hul. Vi sætter den bare ved siden af. Vi holder fast på den nederste af dutterne og løfter på den øverste. Sådan her. Det er en forfærdelig larm, det her. Så vi får lavet et hul her. Det samme gør vi også på den anden. Det er sikkert her. Så en gang er ikke nok. Vi skal lige have gjort det to gange. Sådan der. Nu sidder den op i. Det gør ikke noget. Den fjerner vi på et tidspunkt. Og så putter vi de her dæmser i. Og der hvor det er, du godt vil have den pænest, der ligger du selvfølgelig, hvor det er, at den er pæn. Sådan her. Og ikke den der vej der. Man vender den om, så den der vender op af. Og så tager du den her, hvor der er dutten er fremme. Sætter ned på bålet dernede. Og så trykker vi også der. Sådan der. Tada! Så har vi en fin lukning. Det samme gør vi så også over på den anden side, kan vi se. Det var den nederste. Kan du se? Kan du se? Min lille hundepige kan ikke lide det. Sådan der. Og det var den nederste af de der huller der. Hun hader den lyd. Eller hvis da jeg tager min... Min Sizzix. Den der Fold Away. Der er cut-maskinen der. Den kan man ved gud heller ikke lide. Fordi den siger knald en gang imellem. Sådan der. Se her. Og her.
Og nu har vi sommer hul. Og, og et fint øje på. Bulleye. Eyeball. Jeg siger altså forkert. Og så kan vi putte noget snor igennem her også. Så tager vi bare lige sådan noget tyndt noget her. Sådan der. Man kan så vælge at lave den sådan her, hvordan man binder en knude herude på ydersiden. Og det samme gør man herover, fordi så kan man binde dem sammen. Eller man kan gøre det sådan på den anden måde, ligesom jeg også viste før. Man kører dem her igennem. Nå, det kan jeg ikke have med den her. Det er også lige meget. Vi gør sådan, som jeg lige her har snakket om. Vi tager op her. Og så kan vi binde en lille knude. Vi kan også vælge at gøre det indenfor. Binde knuden. Der flikker lige nej. Det kan det være, at jeg bedre kan gøre tingene her. Jeg er snart skulle klippe dem helt ned. Ja, kom nu. Sådan der. Træk bare lige lidt fra. Vi gør det sammen herover. Ind igennem her. Vi må hellere gøre det den anden vej. Skal vi se. Vi kører den ind igennem og bandt den. Åh, det var lige meget. Vi kører den her. Sådan der. Vi skal binde den her. Så udefra og ind. Binder vi også en knude her. Sådan der. Klipper af. Den kan væk. Og så kan vi binde her foran. Binder vi bare foran her. Nu skal vi ikke lukke den helt, fordi vi har jo sider inde i, lader vi bare som om. Sådan der. Så har man også en sløjf her. But, but. Så det var lige forskellige slags lukninger. Man kan også, hvis vi lige tager den sidste her. Vi siger igen, det her er et album. Fokker vi bare ind her. Sådan, sådan. Nej, de er ikke lige store heller den her gang. Det er også lige meget. Man kan selvfølgelig tage en clips. Og den her godt nok, det er stor. Vi klipser ind her. Lægger den ned. Op og holder den der. Og så vikler rundt om. Man kan gøre det med sådan nogle her. Rundt ringen. Lave hul i, og prøve snor i. Samme også med den her. Og med de her små runde her. Og der er et lille øje i. Lad os bare prøve at lave en med den. Igen, vi skal have et hul. Og jeg vil gerne have den foran. Vi tager bare den her larme børn her. Sådan der. Vi tager bare en af de der i igen. Sådan der. Vi vender den om, så den der dut der vender nedad. Det var sgu ikke nok. Vi prøver lige at tjekke igen her. Sådan der. Og så den der. Det er det så vores front. Så skal vi så have noget snor. Vi vil nok have sat lidt småtteri her. Sådan der. Lad os bare sige, at det her det er ikke snor, men det er noget af det der bånd der, vi har liggende. Sådan der. Der kan vi sagtens få rundt lidt på gang her. Og så tager vi sådan en her på. Og den vil vi jo helst gerne have på ydersiden jo. Sådan der. Og dog, det er jo lige meget, fordi jeg binder jo knudet hernede. Ja.
jeg har knyttet her. Sådan der. Vi kører den der hele vejen ned her. Og laver en til knude. Sådan, så de hænger sammen. Så skal man selvfølgelig bare sørge for, at knuden er helt nede ved lykken her. Eller helt nede ved, ved hullet. Sådan der. Man kan så vælge at binde en knude herinde også. Så man er helt sikker på, at den sidder lige og det hele. Så godt vi kan. Sådan der. Og så vikler man den bare rundt. Og så kan man køre den ned under her for at lukke. Og vupti, så har vi også en anden lukkemekanisme her. Princippet er det samme. Fuldstændig det samme. Og ind igennem her. Bare for at vise, at det er stort set samme lukket mekanisme. Og så har vi dem her, der er helt for sig. Så den her, hvordan man kører den ind igennem. Sådan der. Kører man den bare ind igennem. Og lukker. Så er der den her. Åben luk. Og den her, hvis der vi lavede det elastik, kan man tage den op. Og den her, hvordan man åbner og lukker på den her måde her. Så ja. Der er masser af muligheder for at kan lukke diverse ting, der er. Jeg håber, det var til gavn. Og hvis der er, så skriv gerne lige en kommentar. Hvis der er et eller andet, du gerne vi har set noget mere af. Jo, vi har også nogle her med magneter også. Og vi har sådan en her kæmpe en her, man kunne proppe på. Jeg har også nogle små magneter også her, man kan putte på. Men det er fuldstændig det samme slags metode, som her, her og her. Og nogle runde ringe kunne man også bruge. Og kæder og... Man kan også bruge dem her. Det er samme mekanisme som den der. Man har dem her. Og man kører den ind igennem her. Og den forkerte vej. Sådan der. Nej. Jeg kan ikke huske, hvor meget det er, man skal gøre. Sådan her. Siger vi bare der. Og så skal man bare brænde dem ind i og lave alt muligt dutlidutter ind i. Det er jeg ikke så god til. Så der var den. Se her. Den skulle bare vende sig om, så buningen her. Men den anden vej. Sådan. Wait. Og det er jo samme for en tip som den der. Ja, det var det for i dag. En lille forlænget kaffepause. Så eller så prøv derfra og se, hvad der fungerer for dig. Og som sagt, skriv endelig en kommentar eller et eller andet, hvis der er noget af det, du er i tvivl om. Men rigtig god fornøjelse, og vi ses derude. Hej hej! Og ja, lige en ting. Husk endelig at gå ned og trykke hernede under på den, der hedder abonnere. Og hvis I gerne vil have en besked hver gang, jeg lægger noget op på YouTube, så kan I trykke på klokken, så får I en besked hver gang. Men vi ses. Hej hej. Pas på jer selv.